Goddag og velkommen til Tænk jer om, en ny serie, som jeg lige har begyndt at lave som reaktion på, at vi desværre ikke altid kan stole på, hvad det er medierne de fortæller os. I den her uge, der blev mit pis bragt i kog, da jeg så den her artikel fra Den Korte Avis. Mand dømt for at voldtage 13-årig pige. Voldtægt er en afskyelig handling, og straffen burde efter min mening foretages med en hækkesaks. Der er ingen undskyldning for voldtægt, og det er aldrig nogensinde offerets skyld. Men det, der virkelig gør mig gal over den her artikel, det er den måde, den bliver fremstillet på. Hvis vi kigger på billedet ovenover, så er det jo tydeligt, at personen har lidt mørkere hudfarve, og det giver os en idé om, at det er en person af anden etnisk oprindelse, som der er gerningsmanden. Og det er jo på trods af, at der ingen steder i artiklen står, hvem han er. Han bliver ikke nævnt ved navn, hans genetiske ophav står ingen steder anført, og der står ikke, hvor han kommer fra. Men i venstre side af artiklen, så kan man se links til andre artikler om voldtægter udført af indvandrere. Og så tænker vi jo, som gennemsnitlige danskere, det må være en indvandrer, tilbage med svinet. Men altså, hvis vi nu lige kigger på billedet over artiklen, så kan vi se, at der med lille skrift nedenunder står Colorbox. Colorbox er en uafhængig hjemmeside, der sælger billeder, som der så frit kan bruges til tryk og sociale medier og den slags ting. Og jeg har fundet det her billede på Colorbook, som I kan se her. Det har kostet Den Korte Avis 74,5 at købe rettigheden til det her billede. Og her der er et andet billede af den samme teenager. Samme jakke, bare en anden stilling. Og der er en hel serie af billeder med ham. I forskellige omgivelser, forskellig påklædning, og de kan alle sammen købes og bruges lovligt af forskellige medier, som for eksempel Den Korte Avis, og de vælger at tage hans billede og fremstille ham som voldtægtsmand. Og ved I, hvad det aller værste det er? Det er, at billeder af den rigtige voldtægtsmand har frit ligget tilgængeligt på nettet, som de har kunnet bruge. Kasper Mostrup, som I kan se her, det er den rigtige voldtægtsmand. Og synes I, han ligner en indvandrer? Ekstrabladet har brugt hans navn og et rigtigt billede af ham. Den Korte Avis har brugt 74,5 kroner på et billede af en mørk teenager og fremstillet ham som gerningsmanden. Og det er dårlig stil. Og ikke særlig god journalistik. Det kan kun for mig tolkes som et forsøg på at skabe mere fremmedhed i vores samfund, og det aller værste er, at det virker. Facebook-kommentarerne til den her artikel er gennemsyret af had til indvandrere for folk, som der ser den og tænker, forbandede svin. Og det overrasker mig ikke, fordi den er manipuleret til det formål. Det er meningen, du skal tænke sådan. Den Korte Avis er flere gange blevet anklaget for at føre dårlig journalistik og fordreje sandheden. Efter min mening, der er den en skamplet på danske nyhedsmedier, og den burde ikke have lov til at kalde sig selv for en avis. Og jeg kan kun grine af dens motto. Klar? På ingen måde. De gør alt, hvad de kan for at sløre sandheden og manipulere med dig. Skarp? Kun hvis vi snakker om den skalpel, de bruger til at skære vigtige informationer ud af deres såkaldte artikler på. Seriøs? Det må man give dem. De er meget seriøse i deres fremmedhed. Og derfor der er min bøn til jer. Tænk jer om. Hvis I støder på en artikel, som der støder jer, så kig den lige efter i sømmene og undersøg, om den rent faktisk er troværdig. Det sker alt for tit, at man forsøger at manipulere med os, og vi skal som samfund være bedre til at sortere skidt fra kanel. Hvis du har nogle kommentarer til artiklen eller andre eksempler på forsøg på at skjule sandheden i medierne, så skriv en kommentar under videoen, og hvis der er interesse for det, så vil jeg meget gerne lave flere af de her videoer, fordi jeg synes, det er vigtigt, at vi som almindelige borgere bliver ordentligt informeret om de ting, der sker omkring os. Kan I have en rigtig god dag, og tænk jer om.